Okay, så på figur 198 kan man se en virus, som er trængt ind i kroppen og inficerer cellerne. Og først og fremmest kan vi se, at den her virus den bliver optaget i en makrofag via fagocytose, hvor at den her virus den så bliver fagocyteret, og en del af dens antigen bliver så præsenteret i det her MHC2 molekyle, som sidder på makrofagen. Og så kan vi så se, at en T-hjælpecelle kan genkende det her antigen via dens T-cellereceptor og det her CD4. Og på den måde så bliver den her T-hjælpecelle aktiveret. Og når T-hjælpecellen aktiveres, så udsender den nogle signalstoffer, som vi blandt andet kan se ved punkt 2. Så ved punkt 2, der ser vi signalstofferne aktivere makrofagerne, hvilket øger fagocytosen, og det betyder, at mere antigenet det bliver præsenteret på MHC2, og dermed aktiveres flere T-hjælpeceller, som så kan sætte selve immunprocessen i gang. Og hvis vi så kigger på nummer 3, punkt 3, så kan vi se, at T-hjælpecellen den også aktiverer T-dræberceller, som så kan dræbe de her inficerede celler. Og det sker ved, at de her celler, som er inficeret med virus, de vil repræsentere noget af det her antigen på deres MHC1-molekyle, som er et molekyle, som alle celler med en cellekerne har. Og ja, de her T-dræberceller, de vil så igen med deres T-cellereceptor kunne genkende og binde til det her antigen. Og T-dræbercellen kan så udskille nogle cytotoksiske cellegifte, som gør, at cellen den dør. I punkt 4, der ser vi en del af T-hjælpecellerne, de bliver omdannet til T-huskeceller, og de er vigtige, hvis kroppen den bliver udsat for den samme virus igen, fordi immunforsvaret så kan reagere hurtigere og mere effektivt, og på den måde så opnår kroppen immunitet, fordi at T-huskecellerne de ligesom husker virusen. Og ved punkt 5 kan vi også se, at nogle af de her T-hjælpeceller, T-hjælpecellerne, de aktiverer også B-lymfocytterne. Og de her B-lymfocytter, de har nogle membranbundne antistoffer, som matcher det her antigen. Og det der er med B-lymfocytterne, det er, at de kan også binde til frie antigener, og ikke nødvendigvis nogen, der er bundet til det her MHC-molekyle. Ved punkt 6, der har nogle af B-lymfocytterne udviklet sig til plasmaceller, og plasmacellerne de har deres funktion det er at producere specifikke antistoffer, som kan neutralisere virusen. Så kan vi så se ved punkt 7, at nogle af de her B-lymfocytter, de bliver også omdannet til B-huskeceller, som lidt på samme måde som de her T-huskeceller er med til at huske den her virus og gøre, at vi mere effektivt kan bekæmpe den en anden gang, og igen opnå det her immunitet for den her specifikke virus. Punkt 8, det er så når antistofviruskomplekset det er dannet, og der tiltrækker det både makrofager og dendritter, og de kan fagocytere komplekset og dermed nedbryde virusen i kroppen. Hvis vi så ser på grafen her til venstre og den relative mængde af T-celler, så stiger den relative mængde af T-celler, når der er flere makrofager, der fagocyterer de her viruspartikler, fordi så bliver der mere antigen præsenteret på de her MHC2-molekyler, som så gør, at flere T-hjælpeceller bliver aktiveret. Og det er jo så i forlængelse af det, så T-hjælpecellerne aktiverer så også B-lymfocytterne, som får dannet det her antistof, og det er så også derfor, vi ser den gule graf stige, fordi de her plasmaceller blandt andet får dannet antistof. Og så har vi figur 196 til højre,
som viser forskellen på, når kroppen den møder en virus første gang, som er den primære respons, og anden gang, som er den sekundære respons. Og på den her graf, der kan man tydeligt se, at immunforsvaret ved den sekundære respons er hurtigere og bedre, kan producere antistoffer til at bekæmpe virusen. Og det skyldes, at både T-huskeceller og B-huskeceller blev dannet under den første infektion, og derfor kan kroppen ligesom reagere langt hurtigere næste gang, at det sker.